Hos Zealandia oplever vi lige nu rigtig stor efterspørgsel på vores mobile salgsenheder. Vi har stadig ikke modeller på lager, så følg med her. For eksempel en TP522. Vognen er udstyret med to salgsåbninger langs højre side. Gulvet er liloniumsbelagt. Siderne er lavet 30 mm isoleret glasfiber. Og med dobbelt håndvask med kold og varmt vand. Vognen bliver leveret standard med 230 volts lys, som følger hele længden på vognen. Derudover så er der monteret hylder på toppen, lige over salgslugeren. Går man efter en lidt mindre model, så kan en Deluxe være værd at kigge på. Den her, jeg står inde i lige nu, det er en Deluxe 340. Og den er udstyret med plexiglas langs salgsklappen, som kan åbnes og lukkes og aflåses med tilhørende nøgler. Derudover så er den her model, den er udstyret med læskærm ude på langsiden ved salgsåbningen, så ens kunder de kan stå i læ, mens man servicerer dem. Vognen er også udstyret standard med kold og varm vand og dobbelt håndvask. Ved salgsåbningen, der finder man igen hylder, og det samme på bagsiden af væggen. Alle vores vogne, de kan specielt tilpasses lige til dit behov. Det eneste, det kræver, det er, at du kontakter os, eller hopper ind på zealandiatrailers.dk og ser vores udvalg af trailere. Så skal vi nok kigge på, hvad vi kan gøre for dig.